Vi ved, at madspild er et kæmpe problem i dagens samfund. Omkring 8% af alle CO2-udledninger i verden kommer fra spildt mad. Altså, jeg elsker at købe billigt ind, så det er min kone, der synes, det er problematisk en gang imellem at købe alle det, der varer, der er udvateret. Jeg synes, det er et fantastisk koncept. På trods af, at vi har et meget lavere madspild end traditionelle supermarked, vi har en tredjedel af, hvad de har, så ender vi stadigvæk med at have nogle overskudsvarer, og så er det jo fint at kunne give nogle kunder den glæde af at købe en kvalitetsvarer til en lavere pris. Jeg synes, det er en fantastisk måde at lave, kan man sige, cirkulær økonomi på, til gavn for verdens fattige. Jeg er jo så gammel, så jeg er opdraget i den generation, hvor min mor altid sagde til mig, at jeg skulle spise op, fordi tænk nu på de fattige børn i Afrika. Og jeg kan ikke lade være at tænke på det i dag, fordi det her, den butik, vi står i her, er jo nemliggørelsen af det budskab, at der er, hvis der er noget til over, så skal vi selvfølgelig bruge det igen. Det er jo absurd, at vi her i Danmark smider mad ud, når der er andre steder i verden, der ikke er mad nok. Det, at vi kan arbejde sammen med supermarkeder, med leverandører, med madproducenter, plus at vi kan engagere frivillige, og så har en fortælling om, at de penge, der bliver tjent her, går faktisk ud i verden til at bekæmpe sult. Det er bare noget, der giver energi, det er noget, der giver synergi, det er noget, der giver glæde, fordi det er en rigtig god historie.